og så er det, at vi lige runder ordet ballader. Altså, vi er enige om, eller er vi enige om, hvad det er for en lille sekvens, som i virkeligheden antyder, at man er i gang med Let It Be? Ja, det er den her, ikke? Jo, så kan der klare det. Det er helt karakteristisk. Den er så karakteristisk. Der er nogle McCartney-sange der, hvor man bare hører en lille bitte fli. Mm. Det her er en af de store, synes jeg, en af de store McCartney-ballader. Mm. Og der er en lang række McCartney-sange, både i Beatles og i hans solo-karriere, der er det. Let It Be er jo et eksempel på det. Let It Be er også et eksempel på en af de sange, McCartney kommer med til gruppen i den sidste tid, som avler en vis modstand hos hans makker, John Lennon. Det her er en af de McCartney-sange i The Beatles, som John ikke kan lide. Som John opfatter som en McCartney-sang, men ikke som en Beatles-sang. Og han var sarkastisk og ironisk og sagde på et tidspunkt noget i retning af, at det er Paul, der vil lave en kopi af Paul Simons Bridge Over Troubled Water. Den udkom ganske vist først lidt senere, men det siger lidt om, at her er vi i det felt af sange, hvor vejene skilles. Jamen, argumenterer han primært mod teksten eller det musikalske grundlag? Begge dele. Begge dele. Ja, og i teksten er der også, og i titlen, Let It Be, lad det blive ved. Og det er jo så også en konflikt i The Beatles, og det er, at de andre tre, de så helst, at man afviklede det. Det er Paul McCartney. Nå jo, men det er Paul McCartney, der de sidste år prøver at holde fast på det. Når jeg hører Let It Be, der hører en helt anden mening i de ord. Jamen, der er jo flere meninger, når man siger Let It Be. Ja, lad det blive ved. Jeg hører lad det være. Altså som ligesom smukker ligesom accept, lad det være. Altså lad livet være, som det er. Nu spiller du guitar, men hvis man spiller den på klaver, hvor den er oprindelig er tænkt, så spiller man kun på de hvide tangenter. Ja. det er ikke fordi Paul ikke kunne spille på de sorte, men den er så enkel. Den er så enkelt harmoniseret, den er så enkelt skabt melodisk. Hvis man følger akkorderne i Let It Be, så sker der bare det enkle i omkvædet, at han bytter to akkorder nærmest om, og så har han omkvædet over fire takter, og så vender han bare tilbage til det, han havde, det stof, han havde i verset. Ja. Nu sidder vi og taler om sangen, men det er jo også titlen på et album. Det er næst sidst indspillet, men det, der udkom allersidst, det udkom efter deres opløsning i 1970. Men Let It Be er også en film, en dokumentarfilm, hvor ideen er, at man følger optagelsen af albumet Let It Be. Og her får vi et indblik i, hvordan arbejdsprocessen er på det tidspunkt. Ikke hvordan arbejdsprocessen er i The Beatles, når de optager plader, fordi det foregik meget forskelligt, alt efter hvor vi slår ned i deres karriere. Men her til sidst, hvor de slider på hinanden, hvor de er uenige med hinanden, hvor de korrekser hinanden, og hvor stemningen bare er så dårlig, så det oser ud af biograflæret, hvor dårlig stemningen er mellem dem. Og der ser man altså, fordi kameraerne rullede, og fordi de tilsyneladende har accepteret, at man skulle se dem med vasketøjet hængende ude i forhaven. Der ser man nogle skænderier mellem dem, og der ser man, at det, som nogle år tidligere var fire glade drenge med lyst til verden og hinanden, er det modsatte. Og dermed en stærk dokumentarfilm, som viser klart, at The Beatles var slut. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my off darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be, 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 whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. For though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be.
shines on me, shines until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be, let it. Whisper.